Efter vores 1-3 nederlag her til frem på hjemmebane, så skal vi også lige have en kommentar fra vores cheftræner, Alexander Fischer. Og Fischer, det var dejlig solskin, masser af tilskuere, og så var det en lidt tynd indsats, eller hvad? Ja, det synes jeg. Altså, vi var meget bevidste om og meget klar over, hvad vi skal op imod. Og det, ja, som du siger, en tynd indsats. Jeg vil sige, i hvert fald alle de ting, der skal til for at vinde fodboldkamp, og alle de ting, som vi har været så gode til at putte i kampene i de sidste mange kampe efterhånden, det mangler vi i dag. Og når man mangler basistingene i fodbold, men så bliver det rigtig, rigtig svært ved at vinde. Så det var en skuffende omgang i dag. Vi starter rigtig fint. De første kvarter 20 minutter ser det ud som om, at vi har styr på kampen, og vi venter bare på det første mål, men så ligesom om det vender sig igen, eller hvad? Ja, altså jeg føler egentlig også, at vi får sat nogle gode ting sammen fra starten af kampen, og ser ud til, at vi har overtaget på det. Og med lidt mere skarphed, så fik vi også skabt nogle gode muligheder, men vi formår ikke helt at tage ordentlig vare på de muligheder, der nu kommer. Jeg synes især omkring deres mål, der begynder vi at slække lidt på alle de der ting, og jeg synes også, der er flere, der måske hænger en lille smule efter ikke at gøre tingene ordentligt. Så ja, selvfølgelig er det kollektivt, men jeg synes også, der er nogle præstationer, der i hvert fald gør, at det bliver rigtig svært for os at se gode ud som hold. Og frem kommer jo selvfølgelig med alt, hvad de har i forhold til, at de virkelig trænger til pointen. Og vi kommer tilbage i starten af anden halvleg, kan jeg sige, da vi kommer på 1-2. Men så er det ligesom om, at efter 10 minutter igen, så er vi der, hvor vi var dengang, vi var nede med de 2-0. Ja, altså, jeg ved det ikke. Jeg synes, jeg sidder med en fornemmelse hele vejen igennem, at vi ikke er helt der, hvor vi skal være på alle de ting, som vi bliver nødt til at investere i, og nødt til at levere i de her kampe. For vi ved jo, at altså, alle hold kan spille med i de her kampe, og hvis vi ikke gør vores ting ordentligt, så får vi det svært, lige meget hvem vi møder, om det er så nummer 1 eller nummer 11. Og det er egentlig det, der skuffer mig mest, når jeg kan se i de kampe, vi har haft i den seneste periode, hvor solide og hvor, hvad skal man sige, den indsats, vi leverer, egentlig har været god. Og så kan man sige, kvaliteten på bolden kan godt svinge lidt fra dag til dag, men indsatsen, den skal altid være der, og det synes jeg ikke, den var i dag. Så må man sige, Frem har vundet 2 kampe i den her sæson, og det er de 2 mod os. Det bevidner vel lidt om, at vi har det svært mod dem. Jamen, det har vi. Altså, jeg synes, de seneste 2 kampe mod dem har vi haft det rigtig svært. Den første kamp i efteråret skulle vi klart have vundet. Var klart det bedste hold. Men igen, vi har ikke formået at vinde over dem, og det må vi selvfølgelig kigge på, for det er ikke godt nok at gå igennem sæsonen uden at få en sejr mod dem. Og hvis vi så kigger frem lige om lidt, så spiller vi med Roskilde, og man må sige, vi har ikke afgjort det endnu, så selvom der er luft, så kan vi jo ikke blive sikre på noget som helst. Nej, og det er også vigtigt for mig at sige til truppen, at vi prøver. Der er sket større mirakler i fodbolden end det, og vi skal holde snuden i sporet for at gøre det her helt færdigt. Nu får de chancen igen for ligesom at få lidt vind i sejlene, og det er et eller andet sted vores egen skyld, at vi ikke formår ligesom at lukke den i dag. Men jeg tror godt, at jeg håber, at spillerne forstår alvoren i, at der ikke er noget, der er afgjort nu, fordi som jeg sagde før, der er sket større mirakler. Så vi ser hen mod Roskilde-kampen, og så håber jeg, at dem, der kommer på stadion, forhåbentlig mange igen, at de får en bedre og mere helhjertet indsats, end den, vi viste i dag. Ja, det håber vi. Det skylder vi efterhånden her på Hancock, at vi leverer endnu en god præstation, som vi også gjorde mod Brabrand sidst. Så det satser vi på, at vi kan få en god kamp med 3 point til os. Fischer, tak for det her.